What up, og velkommen til endnu en ny dag. I dag der er vi simpelthen ikke i Abu Dhabi mere. Jay, hvor er vi? Bye. Vi skal bo her i nat. Bygningerne, de er enormt høje. Jeg har aldrig nogensinde været i en så crazy by. Prøv lige at kigge på det der, Jay. Altså, prøv at høre. Alle store bygninger, alle rige mennesker er her. Daddy, de er her. I er her også. Prøv at høre, vi skal vlogge det hele til jer. Det her, det bliver crazy. Men på at se udsigten fra vores hus, så bor vi på 34. etage. 34. etage. Men vi er kun 200 meter fra verdens højeste bygning. Hvad siger du til, Fred? Ja, er der sindssygt. Der er høje bygninger, hva'? Prøv lige at stå der. Fred er næsten lige så høj som bygningen. Det er jo Fred, der har skabt den. Var det dig? South Ridge. Hvad sker der? Det bliver fedt, det her, ikke? De har et stykke 200 millioner år gammelt stykke træ. Nu skal vi simpelthen op på 32. etage. Ridge elevatoren, det er rent sølv. Det er crazy, det er lavet sølv. Nej, det er faktisk hvidt. Crazy. Det var også vildt i vores ørken safari i går. Hvis I kan se det, så hop ind og tjek. Det var Niklas, der lige... Au. Hvad er det for crazy, det? Au. Prøv lige at komme herud. Hvad siger du, Nick? Jeg siger, what? For se alt, hvor vi henter. Prøv at høre, we made it. Hvad siger du, Fred? Ja, når Fred vælger, så vælger Fred. Okay, du har bare fået den bedste udsigt. Ja, det er jo, når man er Fred, jo, ikke? Det går nok ret højt op, faktisk. Det er 32 etage. Fred, hvad sker der? Bygningerne, når vi er så højt op, så svinger den fra side til side. Ej, det var jo sidst, så kan jeg ikke sove. Det gør den. Ej, stop. Helt vanvittigt. Men det er crazy, prøv at høre, jeg har aldrig nogensinde oplevet sådan noget før. Vi laver det sidste fest der her. Hvad er der herinde, Fred? Malerier. Vi har endda fået importeret en plante fra Japan. Fiji planter. Ja. Kan andet gøre det? Man kan mærke, at vi har været oppe i noget tid. Jeg synes, det er en smule ubehageligt. Jeg synes, det er mega fedt. Mener du det, Jay? Ja, jeg elsker det. Hvor er Niklas egentlig? Nick, han er smule, han kunne ikke lide at være. Hvad? Det var ikke ham. Hej, Niklas. Niklas? Ej, han er sgu da ikke gået ned. Han er sgu da der. Hvad så? Der er du, Nick. Hvad laver du? Jamen, jeg føler bare det her. Okay. Fuck, jeg havde det nøgn der. Jeg var lige ved at tabe kameraet. Prøv at høre, hvis jeg taber kameraet ned. Nej. Det må du ikke. Altså, Albert, prøv at kigge. Har du nogensinde set noget lignende? Prøv at kigge, hvor stor swimmingpool der er der. Lige før, hvis du hopper herfra, så vil du lande i poolen. Mener du det? Det gør jeg i hvert fald. Og hvis du ikke tror, det kan lade sig gøre, så prøv at kigge her. Så er der en pool der. Nej, det er nøjeren. Albert, nu skal du ikke være en kylling, jeg kører, Albert. Altså, en kylling. Ej, hold nu kæde. Tør du ikke komme ned i poolen? Seriøst? Jeg tør det ikke. Prøv at kigge, hvor højt op jeg er. Det blæser, jeg har det for nøjeren. Det er lavet til, at man kan hoppe. Er det det? Det er 100% lavet. Dubai, man. Sky's the limit. Det er sgu lige lidt nøje. Albert, er du ikke hoppet endnu? Prøv lige at høre, det er det sygeste. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget vildere end det her. Det er for crazy. Jeg flytter hertil. Fred? Fred? Ja. Du stod og snakkede om tidligere. Verdens højeste bygning, ikke? Ja. Jeg har fundet den. Jeg skal ikke det ud. Jo, du skal. Hvad siger du, Fred? Verdens højeste bygning. Det er den der, der er verden. Tror du ikke, det er den der? Der er det den der. Det er den der. Nej, Fred, det er den der. Jamen, det der, det er et hologram. Det er et hologram. Vanvittigt, det her. Nøjeren. Nick Jay. Nick og Jay. Jeg kan faktisk godt hoppe herned. Mangler sukker eller et eller andet, ikke? Vi har kun underbo. Så ved du, så er der ikke så langt. Jeg tør godt hoppe ned der. Skal jeg prøve? Jeg kan kravle det ned. Albert, jeg holder kameraet. Er du frisk? Skal jeg gøre det? Albert, i det her land, så får man piskeslag. Hvad? Man får piskeslag. Ej, det tager jeg. Det gør jeg ikke, Nick. Så får du aldrig et hit. Ja. Sovs. Altså her, der har vi har alle ting. Jeg har lige fortalt. Det her, det er jo verdens største bygning. Nedunder, det er verdens største swimmingpool. Kigger lige herover, der er det Dubai Mall. Det er verdens største. Alt er verdens største hernede. Derfor jeg taget herned, fordi jeg er verdens største. Det er jeg i 92 år. Crazy. Jeg er så glad for, at jeg kunne komme ned, Jay. Fantastisk. Jeg har hørt din musik, siden jeg var helt lille. Lad være med at lytte til dine veninder. Swag. Altid. Lad mig gøre det klart, der er ingen digitar. Så er der også den nye. Hello, when you're dancing for me. Prøv at høre, det er det, jeg siger. Niklas, han er en verdensmand. Hvor mange guldplader er det, du har, Nick? 18 guldplader, 4 platinplader minimum. Men jeg har triple platin. Han har triple platin. Men det er faktisk takket være jer. Ja, eller takket være mig. Albert, han er the man. Det er altså ikke for sjov. Nej, Jake, har han så mange guldplader? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har aldrig set den eneste. Men han bowler. Han kommer nu. Tillykke med guldpladerne, Nick! Woo! Yo! Tak. Det er fantastisk. Du er the man. Nej, du er the man. Du er the man. Ja, så siger vi det. Men nu skal vi i hvert fald ned i verdens største shoppingcenter. Niklas, han skal købe alt det Gucci, de overhovedet har. Nemlig rigtigt. Men han har ikke Rolex. Nej, men han har. Jeg har et limited edition. Og han har et custom-made Rolex med ægte diamant. Det er også one of a kind. Findes ikke overalt. Kan vi hoppe ned, Niklas? Mener du det, Albert? Hvad? Jeg tænkte, vi går ned. Bare med. Vi skal hoppe ned, tænker jeg. Jeg vil godt gå med de andre. Jamen, jeg hopper. Det er cool, vi ses dernede, Niklas. Albert! Hvad siger I? Hvad så? Once in a lifetime experience. Det er det, jeg sagde. Jeg hoppede den. Jeg jumpede. Når man er i Dubai, skal man altid prøve at få et hus. Over 30 plus etage. Men I skal lige være over 18 og få lov af jeres forældre, men jeg gjorde det. Jeg er så stolt. Tænk, at manden gjorde det. Men nu skal vi i Dubai Mall, Albert. Så skal vi shine så. Det er 36 grader, Niklas. Albert, du må ikke være her. Hvorfor? Står du der? Hvad mener du? Så må du ikke være her, jo. Ingen kæledyr her. Ja, jeg er kæledyr. Du er da i hvert fald kælen, hva'?
Nej, man skal altså... Skal du være i snor? Og vi har glemt snoren derhjemme. Så lad os komme videre, så de ikke ser det. Palmer, Frede, ja. Jeg elsker det. Når Frede han leverer, så leverer han. Albert, det her det er bare start, bare vent. Det er utroligt, der er næsten ingen mennesker. Altså, det er jo fordi, at alle bare op i skyskrapperne. Dollars. Ice. Det er arabiske storke, det der, det ved jeg ikke. De er meget små, men det er fordi, de kun er 3 dage gamle. Og så skal vi finde nogle damer. Hvad mener du, Nick? Desværre så er de jo derhjemme. Okay, hey, Niklas, du vil gerne have nogle damer? Jamen, selvfølgelig. Hvis der er nogle mødre, der ser med derude, så skriv til Niklas. Ikke vi ser jeres forældre gift, selvfølgelig. Så I kan også skrive til mig, jeg skal også fresh. Der er det altså plus 40. Til mig? Albert, jeg ved godt, det er med Ulla. Ja. Hvor har hun ikke 49? Hvor gammel var det, Ulla var? 40 eller sådan noget. Var det ikke 49? Torben sagde, Ullas veninde var 49. Er det Ullas? Hun er 45 år. Torbens Ulla, eller er det Ullas? Albert, jeg tror, du skjuler noget for os. Dig, der ved det her. Jamen, hvad er det, jeg ved? Hvor Ulla er? Hun er 35. 49. Se, nu er vi tilbage. Ulla er 47. Er hun 47? Ja, det er hun. Jamen altså. Hvad så? Vi kan jo ikke blive enige om det med Ulla, jo. Nej, prøv lige at slappe af. Jamen, jeg gider ham ikke mere. Bare gå, Nick. Du kan på den vej. Jeg går med det. Jeg skal ikke samme vej som ham. Stop nu, boy. Kom nu, slap nu af. Prøv at høre. Hun er 47. Se. Du sagde 9. Og hvad var det, jeg sagde? Jeg sagde 47. Ja. Så det var mig, der fik ret. Drenge, kram den der ud nu. I har begge to ret. Sten, saks, papir om. Flip, sten, saks. Jeg vandt. Nej, jeg nægter. Okay. Er I venner igen? Nej, men det må vi jo så. Det må vi være. Jeg har slettet ham fra Facebook. Nej, det er altså ked af. Fred, jeg er der igen, hvis du lover mig. Ulla, hun er... Ej, vi dropper den snak for Albert. Bare nu skal vi hygge os. Ja. Nu skal vi Dubai Mall og ikke mere fis. Så vi kommer herned. Ej, det her, jeg glæder mig til det her. Verdens største mall. Jeg hader, da jeg var lille, jeg hader at være indkøbscenter. Man kan blive væk fra sine forældre. Prøv at høre det her. Du kan 1000 gange væk fra dine forældre. Det tager 3 uger, hvis man skal gå igennem hele centret, alle butikkerne. Kom, vi skal over grøn. Skal vi i center? Jeg skal shoppe guld og diamant. Han er nær end ham Frede der. Jamen, hvad er Frede? Jamen, han går over for rødt. Her har jeg hørt, at man kan få piskeslag for at gå over for rødt. Man kan få kottet sin hånd af. Nå ja, det er foden, du får kottet af, hvis du går over for rødt. Det er crazy hernede. Prøv at kigge, så de bare ender, der er bananskræller. Hvad laver du, Frede? Frede, du skal er du altså klar over, hvad du rød? Laver? Du har fået kottet en fod af. Har du ikke hørt, man kan få sindssyge benproteser i dag? Hvad skal jeg overhovedet bruge fødderne til? Derfor skal du da ikke gå over for rødt, mand. Det er deres juletræer hernede, Niklas. Nej, kig på den bil der. Det er en fed bil, det der. Den skal vi have en dag, og det får vi. Måske er der en, der venter på os. Hvad? Ja? Har du set det der? Ice. Vi er simpelthen kommet indenfor nu i verdens største center. Hvad er der her? Alt, hvad hjertet kan begære. Det er crazy, Nick. Jo, men Albert, de har deres egen skøjtebane. Prøv at se. Det er verdens største center, det her. Hvad så, Albert? Er du sulten? Vi er ved at finde ud af, hvad vi skal spise. De har alle restauranter, der overhovedet alt. Hvad vil du have? Jamen, jeg kan simpelthen ikke beslutte mig. Fred, prøv lige at kigge bagved nu. Ja, men Ice. Der var så mange steder at vælge, men vi valgte Charlie's lækker Dubai sandwich with fries. Der var mellem 100 restauranter, men vi valgte den her. Jeg siger bon appetit. Det vi simpelthen har fundet nu, vi er i verdens største indkøbscenter. Men Jay, hvad er det, vi lige har fundet? Verdens største akvarie. Der har jeg, der er det hele. Kan de godt slippe ud, sådan nogen? Altså hajerne? Ah, nej. Er du sikker? Kan vi ikke stå om bagved så? Hvad siger du, Niklas? Er du bange? Hvad siger du, Niklas? Hvad så med verdens... Vi har fundet verdens største slikbutik. Nej, hvad Fred? De har verdens største af alt, Fred. Jeg er nødt til at sige til dig, jeg elsker Dubai. Fred. Hvad siger du, hvis jeg siger emoji slik? Nej. Thank you. Caramel. Prøv med den her. Den lyserød. Det er really good, sir. Vi er målløs. Forklar lige Fred, at de ikke kan gøre noget. Ja. Det er helt okay. De gør ikke noget, Fred. Bare hold dig sikker. Ja, de er ikke farlige. Han passer på os, ham manden der. Okay. Det er bare hajer, Fred. Ja, okay. Det er bare hajer. Ja, det er også rigtigt. De bider kun. I woke up and I'm little diggy. Præcis. Der er masser af ice her. Ice. Jamen, jeg spørger, hvad skal vi her? Det er verdens højeste bygning. Det er måske noget, de er i gang med at bygge. Vi køber en lejlighed hver her, så. Den saks papir. Okay, jeg vandt. Hvad foregår der? Hvad siger du så? Så jeg skal lige ind og handle et eller andet. De her er sgu da for vilde, mand. Jamen, jeg købte jo bare en lille ting, der var jeg nødt til. Hvad købte Niklas, tror jeg? Hvad er det, Niklas altid har, Albert? Det ved jeg ikke. Og solbriller! Men Niklas, hvorfor er det egentlig, du altid har solbriller på? Solen, det skinner jo altid på en venner. Ja, det er jo rigtigt. For hvis jeg giver dig 20.000, for at du får en tatovering med mig på ballen, hvor der står Albert number one. Vil du så gøre det? Nej. Hvis du giver mig 50, så gør jeg det. Okay. Ja, så vil jeg det, mener jeg. Det vil jeg gøre. Mener du det? Hvis du giver mig 50, så vil jeg gøre det. Så er der palmer, hvad for? Så er der lidt flere palmer. Og ved du hvorfor? At det er palmer? Fordi ice. Vi skal snart have en ice cream. Fred, jeg vil gerne indrømme, når vi går rundt i centret i ret lang tid. Det har vi. Jeg vil gerne snart tilbage. Så skal vi vise dig afsted. Prøv at komme med. Okay. Du skal vide en ting, for at komme derhen, det er sådan en lidt speciel måde. Har du nogensinde set Dexter's laboratorium? Nej.
Så lander vi her. Hvordan kom du herhen? Jeg hoppede også. Så er vi altså ved Burj Khalifa. Verdens højeste. Det er noget af sted. Så er der bare vand lige herude. Miller har mest talt om Vegas. Prøv at høre, nu har vi været i verdens største indkøbscenter. Set verdens største akvarie. Krokodil. Den så jeg det ikke. Den er derinde. 6 meter lang. 6 meter lang. Kæmpe. Den er derinde. Men var det her, der var hajer? Jeg ønsker bare, at Ulla hun kunne stå her lige sammen med mig nu. Jeg tror, at Torben og Ulla har været her. Faktisk. Torben, er du sikker på, at det var den Ulla? Det er Torben. Jeg ved det, den Ulla hun har ikke været her. Ja, Albert, har Ulla været her? Ja. Hvorfor har du ikke sagt det? Jeg kan godt lide Canifloss. Da den her bygning blev bygget, der var der faktisk næsten 200 mennesker, der døde. 700 meter op i luft. Vi bygger en Daddy D Park. Okay, nu er det crazy. Vi skal være lidt stille, fordi de er i gang med at bede. Nick, han er blevet klippet. Så bowler vi, man, ikke? Men... det skulle ske en dag, det ved I alle sammen. Og tiden er inde. Jeg skulle klippes på et tidspunkt. Er nu? Jeg synes, at Albert ligner en meget grim kvinde. I'm ready? Ja. Yeah. Send you one everything off. Completely zero. Do you think I look like a girl? Ja, yeah, sure. Nu er den godt i gang. Det er ice. You know, it's really ice. Ice. Okay, så er jeg simpelthen været inde og blevet klippet. Og det var... ta-da! Hvad siger så? Ej, prøv at høre her. Jeg er bakket ud. Jeg turde ikke blive klippet. Men han har givet mig mere skæg. og han har givet mig et A. Han har givet mig et overskæg. Jeg har aldrig nogensinde haft et overskæg. Og han har tegnet et overskæg på mig. Jamen, jeg blev da ikke klippet, men jeg fik da bare mere hår. Jamen, jeg kan godt bære et overskæg. Er vi enige? Det ligner, du har fået en korkprop, men ligesom... Prøv at høre, vi er kommet hjem. Klokken, den er 1:30. Jeg er pænt smadret. Drengene, de vil simpelthen se fodboldkamp, og det gider mig og ikke. Vi hader fodbold, ikke? Jeg siger, det er crazy smukt, det her. Det er virkelig smukt, mig og vi vil hellere hjem. Det er sådan lidt et romantisk moment, vi har her. Drengene er væk, mand. Hvad? Seriøst? Godmorgen, mand. Lige nu, vi gik i seng, det tager 4-tiden. Okay, de er ikke engang kommet hjem endnu. Wow. Fred og Nick, de er stadig ikke kommet hjem. Hvad så? Der var I jo! Hvor fanden har I været? Vi er ude af fest. Vi har været ude at trykke næsen ned, og nu kommer vi tilbage med noget morgenmad. Hele natten, altså. Wow. Jeg har købt svinekød. Er det ikke sindssygt? Hvad sagde du nyt der? Jeg tror ikke, det har været for luksus, altså. Det har været crazy. Jeg er lidt ked af, at vi skal hjem nu. Vi skal hjem nu, det har været alt for sindssygt. Men vi slutter herfra, det har været mega grinerende at være i Dubai. Så husk at give et like, og så ses vi bare derude. Vi ses. Jamen, ha' det dejligt derude. Og husk, hellere en kat i lommen, end træ ved siden af dig.